Jeg kom til Danmark i 1971. Vi kom med min familie, og vi har jo boet rundt omkring i Slagelse. Det vil sige, at vi har boet her omkring 42 år. Og til sidst er jeg så flyttet ud på Ærøvej. Og hvorfor jeg er flyttet ud, det er, at jeg har været alle mulige andre steder. Har boet mange forskellige steder i Slagelse. Og når man er far og har familie og børn, så valgte jeg at bo herude, fordi det mente jeg vil være det bedste for mine børn og for os. Det er et stille og roligt kvarter, og vi har nogle gode naboer, og vi har nogle gode beboere herude, som vi kan snakke sammen med. Og der sker mange ting i øjeblikket, hvor vi har et byggeri. Og det vil sige, at nogle de får nogle større altaner, nogle de får haver udenfor. Og det glæder jeg mig til, især når om sommeren, hvor vi kan eventuelt, når vi får haverne, dem der bor i stuen selvfølgelig, invitere sin nabo, kom, lad os få en kop kaffe, eller vi kan sidde og grille, eller man kan bruge de grønne arealer til at komme hinanden lidt mere ved. Og det tror jeg bliver rigtig godt, og fordi vi har herude, vi har den der atmosfære at komme hinanden ved, og det tror jeg, at den bliver forøget, når vi får de grønne arealer. Multihuse, de har jo en masse aktiviteter derovre. Vi har en fiskeklub derovre, hvor vi har en del medlemmer, hvor vi tager ud og fisker, og vi ser film derovre en gang om måneden. Og vi har været nede og fiske i Korsør, både med båd og ude i kysten, og det er ret spændende. Og der har også andre aktiviteter derovre. Der er jo nogle unge derovre, som kommer og går derovre, og så har vi et køkken, som er åbent hver dag, hvor man kan gå op og købe en kop kaffe og et stykke brød med ost. Og der er også, at vi kommer derover og mødes derovre og har et socialt samvær, og det synes jeg er rigtig dejligt. Vi har et godt netværk i forhold til andre steder, synes jeg. Og især her i min opgang, der snakker alle naboerne sammen med hinanden, og vi kan gå ind og banke på døren og lige sige, hvordan går det, eller hvis vi lige mangler et eller andet. Og det er jo så gensidigt, og vi kan også sige hej udenfor, og når vi mødes. Man tager også til hensyn til de mennesker, der er syge herude og har handicappet, og der er beboerne gode til at tage hensyn til hinanden herude. Og der er ikke nogen i den forstand, der går og er surmuler på hinanden. Og det er et trygt sted at bo herude. Og når du har børn, så er man også mere rolig herude. I forhold til andre steder, synes jeg, at Ærøvej er godt, hvis man har unge børn.